Saluta. Hedder det ikke saluta? Nej, salut. Salut. Jeg har til vanen, når jeg får lidt stærkt at drikke, så jeg så lige op og råbe i hånden. Du har simpelthen været så sød hele dagen i dag, så jeg vil personligt give dig lov til, at du må lave en body tequila. Okay. Ja. Ja.